Hej med dig. Hej med dig. Hej med dig. Så er det tid til videoblog igen. Og det er det simpelthen fordi, at jeg har noget på hjertet, som jeg har gået med nogle dage, som jeg bliver nødt til at komme af med. Det handler om tillid. Jeg synes, når jeg kigger ud i verden, så er der så mange eksempler på, at vi røvrender hinanden helt vildt. Ikke lige dig og mig, men mange eksempler på, at så sætter vi dong for billigt, og så de folk, der sidder og administrerer de sager, de høster en hel masse penge selv, eller nogle af de banker, som har fået støtte fra staten til at kunne overleve, jamen så sidder der nogle rige bagmænd bag, og så høster de pengene selv, og så lukker bankerne alligevel, og der er en hel masse uskyldige mennesker, der står og bliver røvrendt. Hvad er det, der sker i vores samfund lige nu, har jeg tænkt over. Altså, jeg synes virkelig, det er bekymrende. Og i den forbindelse, så kom jeg til at tænke på en mand, som jeg har været så heldig at møde på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om du kender ham. Han ser sådan her ud. Stephen M.R. Covey hedder han. Han er søn af Stephen Covey, der har skrevet 7 gode vaner, hvis det siger der noget. Han var jeg så heldig at møde i København på et tidspunkt, da han var på besøg. Jeg var redaktør for et blad, og jeg havde en praktikant med, og hun skulle tage et billede af os. Hun tog gå net. Det kom til at se sådan her ud. Så det er så et af mit livs største øjeblikke, der ser sådan her ud. Som min gode veninde Lotte, hun siger, billedet der bare bliver ved med at give. Sådan er det. Det kommer op og hænge alligevel. Han beskriver det egentlig så fint. Og meget på linje med det, som jeg rigtig gerne vil arbejde med ledere omkring. Han siger, before you get into what you do, you must get into who you are. People must develop credibility, which means working with people's character and their competence. And the character side include integrity and humility. In some cases, it is a matter of people clarifying their values, because it's hard to walk the talk if you're not sure what the talk is. It's kind of an inside-out process, starting with each person. That's the most effective leadership, when it starts inside out. What doesn't work is if it's all techniques, all tools, only without the inner starting point. Wow. Der vidste jeg, at jeg var kæmpestor fan af Stephen M.R. Covey. Mega klog mand. Og det vil jeg sige til dig, hvis du sidder som leder og kigger med på den her lille videoblog. Det der med at tro, at du kan læse om nogle teknikker, management-teknikker, at så gør man lige sådan, og så gør man lige sådan, og et eller andet med et skema. Det bliver simpelthen nødt til at starte herinde. Lige herinde og herinde. Du bliver nødt til at få styr på dig selv, for at du kan gå ud og have dig nogle forhåbninger om at kunne lede andre. Og det gælder i bund og grund ikke kun ledere, det gælder faktisk alle. Alle, som gerne vil være bevidst i den vej, de går. Du skal lære dig selv at kende. Du skal bruge noget tid. Lad være med at suse afsted hele tiden i det der hamsterhjul og glemme at tænke over, hvor jeg er henne og hvor jeg er på vej hen. Tag noget tid. Vær stille med dig selv. Mærk efter. Hvor er jeg på vej hen? Er det den rigtige vej? Har jeg det godt i det, jeg er i? Er det den her vej, jeg skal gå? Det er simpelthen så vigtigt, at vi optimerer de ressourcer, vi har. Fordi verden har virkelig brug for os derude. Brug for, at vi finder hjem i os selv og finder frem til, hvad vi er sat her på jorden for at bidrage med. Og jo bedre vi har det med os selv, jo bedre bliver vi bare ude i verden. Så. Og husk så, i hele verdens historie, der findes kun én som dig, med dine unikke talenter og gaver, og den sammensætning, der nu engang er dig. Så gå ud i verden og sæt dem i spil.
Verden venter på dig.